afsted klokken 4:35 i morges. Så jeg sidder mega tidligt op, og jeg sidder lige nu i toget på vej til København, fordi jeg skal ind til Godmorgen Danmark. Og i går der var jeg i radioen på DR P1 og i DR1 TV-avisen. Så jeg skal egentlig tale sådan lidt yderligere omkring det emne, jeg også talte om der. Jeg håber, I synes, det er spændende lige at følge lidt med. Nu er jeg ankommet til Hovedbanen i København, og nu skal jeg egentlig hen til Tivoli, hvor at Godmorgen Danmark-studiet det ligger. Og det er endelig blevet lyst udenfor, og jeg har sovet 3 timer. I nat, så jeg er lige lidt træt. Jeg har haft mega travlt i går. En hel masse personlige projekter, og jeg lavede min YouTube-video, og jeg ved at løbe, jeg har været fitness, og jeg har været i skole, og jeg har bare haft en mega travlt dag. Så ja, sovet 3 timer. Okay, jeg burde faktisk have sagt, godmorgen Danmark. Okay. Jeg skal finde bagindgangen til Tivoli, men jeg tror egentlig, at jeg lige er ved at være der. Ja. Der sidder nogle vagter i porten og tager imod mig, så... Og det regner selvfølgelig også lige nu, men så kender man det danske vejr. Yes! Jeg har fundet det! Så er jeg kommet ind i Tivoli, så langt så godt. Og når det er, jeg lige kommer ind i studiet nu her, så skal jeg lige gennemgå interviewet og så videre med værterne. Så lige, jeg skal lige ind og møde de andre, og skal lige ind i sminken lige hurtigt, og ja, og så videre og så videre. Så. Jeg står op sådan klokken 4:15. Så. Skønne mennesker, og det gik helt vildt godt. Og nu håber jeg bare, at der er en masse børn og unge derude, som kan få noget hjælp, og en masse mennesker, som bliver inspireret af det vi lige har siddet og snakket om. Spring, hvordan synes I, det er gået? Jeg synes, det gik helt fantastisk godt. Altså, jeg har kæmpe respekt for, at du sad og fortalte din meget personlige historie, som det jo er. Men jeg tror også, at der er mange, der lytter til dig, fordi du har nogle rigtig gode ting at sige i forhold til, hvad man skal gøre, hvis man oplever at være i samme situation som dig. Så jeg tror også, det var meget inspirerende. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at du ligesom gik ud, som du også har selv, og sagde det højt. Ja. Fordi det er det, jeg tænker, der kan være svært for rigtig mange, og sikkert også svært for dig, fordi du var 13 år, nemlig det med at komme ud og få det sagt meget højt. Så derfor synes jeg, det er gået i spidsen. Ja. Ja, det var meget modigt. Var du nervøs? en lille smule, men jeg synes, det gik godt. Ja, ja. Det skriver vi under på. Ja, og det er super vigtigt. Ja. Så ja, og som sagt, så ønsker jeg bare, at det er bedst for alle folk derude, og jeg håber virkelig, at jeg kan gøre en positiv forskel. Og så vil vi bare sige tak for besøget. Ja, selv tak. Det vil vi. Det var så hyggeligt. Og hvis I skal se nogle gode film, så har hende altså bare super styr på det. Er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg. Det håber jeg i hvert fald. Jeg vil lige slutte videoen af, og så bare sige tusind mange tak, fordi at I så med. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg ønsker det bedste for jer alle sammen, og jeg håber, I synes, at videoen har været rigtig spændende. Og ellers ses vi bare i min næste video. I må meget gerne like videoen, hvis I kan lide den, eller abonnere til min kanal. Der kommer til at være en hel masse spændende ting på min kanal, så få med. Vi ses!